efter fliskallen. Jeg kunne bare se den fucking lane, mand. Fordæk den, for fanden! Ro på! Pas på den sikkerhedsafstand! Lad det her, jeg skal... De røde farver der, de er lidt... Der er det godt, ja. Sådan der. Jeg har meget løse bukser. Jamen, det har I lige faktisk ikke rigtig sådan bare lige. Den der pæne blå tøj, der er lige nede. Så kan du komme ned. Husk at strække ud. Det er rigtigt. Så man ikke får.